Hvad så? Er I vågen? Er I det? Er I vågen? Ja. Ej, hvor er det hyggeligt. Hvad? Er I vågen? Oh, hætta da. Hvad er det for noget, mor har med herind? Det her, det er de hvalpe, der er oppe i hvalperummet. De er stadigvæk i fødekassen. Men om nogle få dage, så skal de ud af fødekassen, hvor de har lidt mere plads. Så de kan gå lidt væk, når de skal tisse. Ikke også? Jo. De er kun vågen nu her, når jeg kommer ind til dem i nogle få minutter ad gangen, som I kan se, så ligger de sig til at sove igen. Så det går mest ud på at spise og sove. Kan I da ikke lige vågne lidt op? Hvad? Kan I da ikke lige vågne lidt op, mens jeg filmer jer? Fordi valpen er nede fra Candy. Her er lidt mere mørkt nede. Ja. Kan I ikke blive venlige om, så vi kan se jer? Hva? Hatada. Hatada. Hva? Hallo. De er slet ikke vågne hernede. Nej, I er slet ikke vågen. Kom jer ind i kameraet, så vi kan se jer. Kommer du ikke også lige herud? Der er sådan en kant her i fødekassen, sådan at moren ikke skal lægge sig på dem, når de er helt bitte små. Så. Ja, det gjorde I da.